Jeg lagt mine bunde had for at selv i tankernes rørsel mit rum bødt. Når en djævel skal jeg vinde til en lukket dør, som jeg har gået igen. Jeg har set dem komme, jeg har set dem gå. Pludselig ved jeg, hvor jeg selv skal stå. Goddag, jeg hedder Claus Flint Bjerg. Når jeg spiller, så hedder jeg bare CFB, det er mine initialer, noget så corny som det. Nu må jeg lige spille, det hedder Hvor jeg skal stå. Det hedder det faktisk ikke, men det synger jeg da i. Men det hedder Judas. Vil man høre det færdigt, så ved jeg, at lørdag kl. 10, der står jeg en halv time inde på United Love Festivals plads inde på, ved siden af studenterhuset et eller andet sted. Der spiller jeg 30 minutter, og det er kvitterfrit. Man kan møde op, og begynder at være blød, så kan man gå hjem igen. Det vigtige det er, at det eneste, du taler for her, det er din fadøl. Og stå og hygge dig med andre mennesker. Og så, jeg håber, vi ses. Hvis ikke vi gør, så have en god weekend, når I når så langt. Hej hej.